En gang var afstanden mellem Bråskov og Hornsyld nok mentalt større, end den er i dag. Hver by havde sit eget liv med små butikker og dagligliv, og dengang hed det dem over i Bråskov og dem over i Hornsyld. Nu hænger de her to områder snart rigtig godt sammen. Og det sidste ny, vi kan se, det er de grunde, der nu skal lukke de marker, der er det sidste afstand mellem Hornsyld og Bråskov. Og til stor glæde for os, der har været med til at skubbe lidt på den udvikling igennem flere år, så kan vi se, at det første hus jo nu er på vej til at komme op. Jeg tror, der er kommet spær på så sent som i dag eller i går. Så nu kan vi se, at der er ved at ske noget. Så håber vi, at finanskrisen og alt andet er med til at eller får en afslutning, så vi kan se, at der sker noget i en fart derude, og det skal gå rigtig meget hurtigere, end det er gjort. Det er kun den måde, når vi laver sådan noget som det, vi gør i dag, og når der bliver bygget huse, og der kommer nye mennesker til, og der bliver solgt nogle gamle huse. Det er den måde, man laver liv i byen på. Det er den måde, man holder gang i byen, i butikkerne, i lægehuset, i skolerne og i de busruter, der er. Så det er utrolig vigtigt for vores fremtid. Jeg var med til i Hedensted Kommune, den nye Hedensted Kommune, at stå i spidsen for at lave lokalråd rundt omkring i hele Hedensted Kommune. Noget af det, jeg hæftede mig meget ved, det var, når folk de gik sammen og begyndte at lave lokalråd. Det var ofte folk, der ikke havde talt sammen før, selvom de boede nabo til hinanden. Nogle af de, der er til stede her i dag, var med til de rigtig mange møder. Vi var faktisk på sådan en turné rundt. Men det første, man sagde, når man rejste sig op og sagde, nu vil vi gøre noget sammen, det var at lave stier. Det var det første, man kunne blive enige om, fordi man synes, det er med til at binde tingene sammen, og alle har brug for en sti at gå på. Her undrer det mig jo ikke, at Hornsyld, Bråskovområdet, er det første sted i den her kommune, vi nu kan lave en kløversti. For Hornsyld var jo via koordinationsudvalget mange hestehoveder foran med at lægge foreningerne sammen og gøre noget aktivt og stikke hovederne sammen og bruge kræfterne rigtigt i forhold til, hvad man har set mange andre steder. Så selvfølgelig er man også her foran med at lave kløverstier. Og når vi om lidt kommer igennem regnen og kommer over til Bråskov, så kan vi se, hvad der er nogle aktive mennesker, der har formået at få igennem med den banegrund, som har set så træls ud i så mange år. Og lige pludselig er der blevet helt andre muligheder. Det glæder vi os meget til derovre, og det skal vi høre meget mere om. Jeg synes, vi skal alle sammen sige tak til dem, der har gjort et stort stykke arbejde for at få det her lokalområde til at virke, som det gør. Jeg vil ikke nævne nogle personer, fordi så glemmer jeg ikke nogen. Vi ved alle sammen godt, at der er rigtig mange mennesker, der er med til at trække læsset, men der er få, der trækker læsset hele tiden, hver dag. Og det tunge læs. Alle os, der ikke er så aktive lige med på den front, vi kan så gøre det, som er meningen med den her kløversti, og med alt det andet, der bliver lavet herude i lokalområdet, det er nemlig at bruge det, der kommer til os, det som dem, der kæmper, de laver til os, bruge det og passe på det, og anbefale det til andre. En sti, den kan betrædes, den kan trampes på, man kan liste på den, man kan løbe på den. En sti er ofte det korteste mellem der, hvor man er, og der, hvor man gerne vil hen. Det er mit håb, at rigtig mange vil bruge det her stisystem og få glæde af det. Med disse ord vil jeg nu gå ud i regnen og indvige og klippe snoren.